deres handlinger bliver forbilleder både på banen, men også uden for banen. Det er mig en glæde at kunne præsentere Trygforsikrings årets forbillede. Prisen årets forbillede hylder en nuværende eller tidligere dansk sportsudøver, der både sportsligt og menneskeligt er en positiv rollemodel for andre mennesker. Årets forbillede fortjener en særlig anerkendelse. Og de tre nominerede gør alle noget ekstraordinært. De gør noget, der inspirerer og som har en betydning for andre menneskers liv og hverdag. Det er værd at hylde, og det er vi glade for i Tryg at gøre med prisen her. De tre nominerede er... Brian Holm har selv haft kræft, og nu hjælper han dem, der også er ramt af sygdom. Den tidligere cykelrytters velgørenhedsarbejde kulminerer i en årlig cykellejr for kræftramte danskere. For første gang i dansk topidræt springer en mand ud som homoseksuel og bryder dermed et af sportens store tabuer. Ishockeyspilleren Jo Lee Olsen står på mål for sin seksualitet og viser med sit mod vejen for andre. Lars Eller samler i projektet Hockeystars andre ishockeystjerner til en dag i velgørenhedens tegn. Hockeystars samler ind til at hjælpe flere unge med at finde den samme glæde, som Lars Eller selv fandt i sporten, dengang han var dreng. Og til at overrække prisen kommer her sidste års vinder, i det hele taget en kæmpe vinder, en flot mand og i sig selv et stort forbillede for mange. Mine damer og herrer, Jesper Nødesbo. God aften, Herning. Jeg er utrolig glad for at være her i aften, utrolig beæret over at få lov til at være med til at hylde årets forbillede. Jeg bliver helt glad indeni, når jeg ser alle de gode ting, som folk har gang i rundt omkring i landet. Men det, som jeg synes gør den her pris helt speciel og til noget fantastisk specielt for mig, så er det, at sådan en gammel røghul som mig kan stjæle lidt og ramlyse lidt endnu. Men nu skal det jo kalde den om mig. Årets forbillede er... Vinder af Tryg Forsikring, årets forbillede 2019, er... Brian Holm. Årets vinder har selv måttet kæmpe mod cancer og har siden haft overskud til at hjælpe andre. Cykelryttere er åbenbart bare lidt sejere end resten af feltet, og det gælder også ham her. Lad ham lige få jakken på og give ham så ellers en kæmpe klapsalve på vej op på scenen her i Herning. Det sidste stykke mod målstregen. Årets forbillede, mine damer og herrer, han kommer her. Det er Brian Holm. Mange tak. Jeg tror, det er sådan, at når man dyrker sport, eliteidræt, så kan det godt forekomme at være sindssygt hårdt, rent fysisk. Og mentalt, der kan det også være meget, meget udfordrende. Man skal være rigtig stærk heroppe. Nogle gange så tænker man, hold op, nu kan det simpelthen ikke blive hårdere, det jeg laver nu. Og det er lige indtil den dag, hvis man får en kræftdiagnose, så kan man tage alt det, man oplever som sportsmand, og gange med tusind, og så lige pludselig så forekommer det hele som en badeferie, man har været på. Derfor med den her pris, der går tankerne, det går til alle dem, som der ikke overlever kræften. Det går til deres pårørende, efterladte. Det går til alle dem, som der kæmper med sygdommen i dag. Lars. Det betyder uendelig meget.
Og nogle gange, hvis man tror, man har det hårdt, så skal man besøge en kræftafdeling. Og så når man forlader dem, så tænker man, at det går i virkeligheden meget godt. Et godt helbred kan man ikke købe for penge. Tak for det. Fortsat god aften. Ja, tak for de ord til Brian Holm. Motion og livsglæde er altid god medicin. Det ved aftenens prismodtager, der sætter gearet endnu højere. En ægte fighter. Et sandt forbillede. Årets forbillede. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til Brian Holm.